denne video vil jeg gennemgå installationen af endnu en domænecontroller i vores netværk. Som du nok husker fra den sidste video, fik vi kørt en BPA, altså en Best Practice Analyze, på vores domænecontroller. Og vi blev i den forbindelse gjort opmærksom på, at vi ikke lever op til Microsoft Best Practice i forhold til mindst at have 2 domænecontroller i netværket. Så det vil jeg råde bod på i denne her video. Jeg er nu logget på den server, der skal fungere som sekundær domænecontroller i netværket. Det første, vi skal koncentrere os om, er netkortet på serveren. Vi skal have tilpasset IPv4-indstillingerne på netkortet, så de stemmer overens med den konfiguration, der er gældende på den eksisterende domænecontroller. Men lad os lige prøve at kigge på den eksisterende domænecontroller, altså DC01. Her har vi indstillet serveren til at have IPv4-adressen 192.168.16.10. Den domænecontroller vil vi konfigurere om et øjeblik, vil jeg give IPv4-adressen 192.168.16.11. Jeg skal derfor lige ind i indstillingerne på min netværkskort på min nye server her, som skal fungere som DC2. Og tildele den IPv4-adressen 192.168.16.11. Gateway-adressen, det er den samme adresse, som vi benyttede på den anden server, og det vil sige, det er IPv4-adressen på min router. I DNS, der skal vi have angivet 2 IPv4-adresse. Den primære DNS skal være IPv4-adressen på min eksisterende domænecontroller, altså DC01. Og den sekundære skal være IPv4-adressen på den her server, så det vil sige 192.168.16.11. Microsoft refererer til dette som loopback-adressen i deres DNS Best Practice Analyzer. Dette er dog ikke korrekt, da loopback-adressen er 127.001. Det er ikke den, vi vil angive, men derimod 192.168.16.11. Resultatet er i princippet det samme, men god praksis er at anvende den fast tildelte IPv4-adresse og ikke loopback-adressen som sekundær DNS. Vi klikker OK et par gange for at bekræfte ændringen. Og bliver mødt med det her vindue, hvor vi blot skal klikke på Yes. Og så klikker vi os lige ind på netværket for at bekræfte, at der er hul igennem. Og vi kan se, at vi får vist, at file and printer sharing is not enabled. Så der klikker vi lige op i den her gule bar, fordi så er der i hvert fald ikke noget firewall-mæssigt, der begrænser os i at få adgang til vores eksisterende domænecontroller. Tilbage i servermanageren klikker jeg nu oppe på computer name her under local server, da vi nu skal have omdøbt den her server til det nye navn. Og det nye navn, det bliver så DC02. Med det på plads klikker jeg lige på OK. Og skal lige klikke en ekstra gang på OK og på Close. Og så skal jeg så genstarte min server, så det nye computernavn kan træde i kraft. Serveren er nu genstartet, og den har fået computernavnet DC02. Og vi skal nu endnu en gang ind under local server her. Og lige bekræfte, at computernavnet er DC02. Og denne gang vil vi så klikke på Workgroup. Og her vil vi nu klikke på Change og sige, at den her server skal være medlem af vores domæne. Så jeg indtaster domænenavnet her. Klikker på OK. Og så skal jeg så angive brugernavn og adgangskode på en bruger, der har rettigheder til at melde den her server ind i domænet. Og det har domænets administratorkonto jo. Så jeg udfylder disse login-oplysninger. Klikker på OK. Og jeg bliver budt velkommen til domænet. Klikker lige på OK igen. Og OK endnu en gang.
og close, og så skal vi lige gennem turen en gang til, hvor vi skal have genstartet vores DC02 server. Så jeg klikker lige på Restart Now, og så er min server genstartet, og jeg kan logge på den. Og denne gang vil jeg ikke logge på den lokale computer, altså DC02/administrator. Jeg vil logge på med domænets administratorkonto, så jeg klikker lige her på Switch User, så vælger jeg så Other User. Og bemærk i mit brugernavn, der har jeg skrevet administrator at regionvest.dk. Jeg kan også have skrevet regionvest/administrator, det er sådan set underordnet. Det vigtigste er egentlig bare, at vi får logget på domænet, og det gør vi nu. Og det kan vi se hernede, så vi klikker lige på den blå pil. Og nu er vi så logget på DC02 med domænets administrative konto. Og nu skal vi så have gjort den her server til domænecontroller. Så vi klikker på Add Roles and Features inde i vores Server Manager. Klikker på Next. Og klikker på Next igen. Og vi vælger Next en gang til. Og her sætter vi så flueben i Active Directory Domain Services. Og der kommer sådan nogle features, der er påkrævet, så vi siger Add Features til det. Klikker på Next. Klikker på Next igen. Og så klikker vi lige endnu en gang på Next. Og sidst men ikke mindst skal vi have klikket på Install. Mens installationen af disse features står på og serverrollen, så kan vi klikke her på Close, og så vente på, at vi får besked om, at der skal foretages en handling fra vores side, og det vil så blive indikeret heroppe i højre hjørne. Som det fremgår ind i servermanageren efter lidt tid, kan vi se den her advarselstrikant, og det er sådan set bare en notifikation. Så hvis vi klikker her, der kan vi se, at der er noget Post Deployment Configuration. Og der er sådan noget konfiguration, der er påkrævet for at få færdiggjort den her Active Directory Domain Service rolle. Og det vi skal have færdiggjort, det er, at vi skal have promoveret den her server til at fungere som domænecontroller. Så jeg klikker på linket, og jeg vælger så Add a Domain Controller to an Existing Domain. Og den har allerede fundet domænet, så der er ikke så meget hip som hapsum her, enten at klikke på Next. Under Domain Controller Options skal vi få den her DC02, sådan set bare acceptere standardværdien, det vil sige, at der skal være flueben i Domain Name System, og der skal være flueben i Global Catalog. Vi skal så lige angive et Directory Service Restore Mode password, så det vil jeg lige angive. Klikke på Next. Og så får vi den her gule advarsel heroppe, og den kan vi med sindsro ignorere og blot klikke på Next. Og nu kan jeg så angive, hvordan jeg ønsker at replikere domæneinformationer. Og i og med, at den her domænecontroller den er på samme netværk som min eksisterende domænecontroller, så vælger jeg bare her under Replicate from any domain controller. Hvis nu den her domænecontroller ikke havde kontakt netværksmæssigt med den eksisterende domænecontroller, så kan jeg i stedet for installere informationerne fra medie. Det vender vi tilbage til på et helt andet tidspunkt. Så lige nu vender vi bare Replicate from any domain controller, klikker på Next. Jeg kan så angive, hvor jeg ønsker at gemme AD, databasen, logfiler osv. Vi accepterer bare standardværdierne her, klikker på Next. Og så får vi en oversigt over de valg, vi har truffet undervejs. Og her skal vi så igen blot klikke på Next. Og vi får så en oversigt over et lille prerequisites check. Og vi kan se, at vi får et grønt flueben heroppe. Det betyder, at vi kan godt gå i gang med at køre den her DC-promovering. Så vi klikker på Install. Og så skal vi sådan set bare vente på, at dette bliver gennemført. Nu er
domain controller promoveringen så gennemført af min DC02, og den har automatisk genstartet, og vi kan se, at vi nu har adgang til Active Directory Services her. Det sidste vi nu mangler, det er at gå over på vores DC1. Her skal vi lige ændre lidt på IP-konfigurationen på vores netværkskort. Nu er jeg så over på min DC01, og den har jo den statiske IP-adresse 192.168.16.10, og vi kan se preferred DNS server, det er også 10. Det skal vi have lavet om til 11, og så skal vi så have den alternative DNS serveradresse til at være 192.168.16.10. Vi klikker OK og close. Og med det har vi så fået tilføjet en ekstra domain controller til vores domæne. Tak for nu.